Det er et pragtfuldt sted. Det er et af de mest inspirerende og dejlige steder at komme, jeg har oplevet nogensinde. Og jeg har været på en del kursuscentre rundt omkring. Og lige præcis den måde, det bliver gjort på, den måde serveringen er på, sådan lidt nede på i jord- og i øjenhøjde, det kan vi godt lide. Det der med, at man har sådan en umiddelbar tilgang, man bærer selv sine tallerkener ud og sådan noget, det er glimrende. Det passer fint ind i den måde, vi mødes på. Det er et usnoppet sted, absolut. Det er det. Og den der umiddelbare tilgang til både os som gæster og det, vi laver, den kan vi godt lide. Enormt nærværende. Ja, altså altid til stede. Man går aldrig forgæves. Der er ikke nogen, der siger, at det er ikke mit bord, det har ikke noget med at gøre. Hvis ikke lige det er dem, så finder det den, der har det, og så kommer tingene på plads. De skal have mange stjerner. Jeg ved ikke, hvad maksimum er, men de skal højt op.